Der er noget galt i Danmark. For at finde ud af, hvad der er galt, tog vi på roadtrip rundt i Danmark. Fordi flere ved mere. Vi tror på, at hverdagens danskere har løsningerne. Det første, vi fandt ud af, var, at det så værre ud, end vi troede. Vi talte med mange, der havde oplevet at blive diskrimineret og behandlet uværdigt. Så hvordan kan vi tale om et vi, hvor vi må være lige så forskellige, som vi er, og hvor vi ikke kun registrerer, at vi er lige forskellige, men hvor vi også begynder at benytte det til fælles læring, til hvordan vi kan udvikle det her samfund, hvordan vi kan skabe det, som vi kalder et bæredygtigt socialt samfund. I Alternativet vil vi få historierne frem og skabe dialog. Der skal bygges bro fra naboskab til medborgerskab. En af historierne kom fra Mohammed. Den foregår en påskedag i 2015. Mohammed havde sammen med en stor gruppe venner planlagt at tage til påsketamtam i Køge. En af årets helt store fester. Mohammed havde sammen med kammeraterne lejet en limousine, for der skulle ikke spares på noget. Der var champagne og højt humør. Lige indtil de kom ud af limousinen og nærmede sig festen. En gruppe betjente troede, de unge var en bande, og varetægtsfængslede dem til næste morgen. Mohammed fandt aldrig ud af, hvorfor de var blevet holdt tilbage. De fik bare at vide, at de var blevet clearet. Det, der påvirkede mig mest, var, at de unge fyre ikke engang synes, de var blevet særlig galt behandlet. De accepterede politiets opførsel, og de accepterede at blive stemplet. I et nyt vi ved vi, hvor vi skal gå hen, når sådan noget her sker. Vi vil have, at alles rettigheder sikres. I Danmark har vi hidtil stemplet 31 områder som ghettoområder. I de her områder bor der mange forskellige mennesker, der alle drømmer om at blive en del af samfundet. Men de har ikke alle samme muligheder som i resten af Danmark. Der er blevet gjort rigtig meget for at finde løsninger, men der er ikke blevet gjort det rigtige. For at give et eksempel kommer her Nahids historie. Første gang det var rigtig svært for mig, hvordan man kommer i praktikplads, hvordan man kontakter med de andre personer. Jeg venter en anden dag, kommer og går i skolen og prøver min praktikplads. Det var første gang i 3 måneder, så jeg stopper og gik igen til jobcenter. Og jeg gik til eksamen, og jeg prøvede, og jeg bestod. Og jobcenter siger, at du skal finde et job. Og jeg var rigtig glad at finde et job. Så de siger, at du skal gå til praktikplads, du finder et job. Så jeg startede som vikar første gang 6 måneder. Og dengang jeg følte mig, jeg flyver. Jeg var rigtig glad, at jeg fik job, selvom det er 6 måneder. Min første gang, jeg er glad, men hvis jeg startede at blive 5 måneder, jeg tænkte, at jeg har kun 1 måned tilbage. Så jeg var rigtig ked af det. Hvad skal jeg gå bagefter? Jeg siger, nej, måske der kommer en anden sted. Jeg får min chance. Så efter 6 måneder, de siger tak. Og det er slut med praktikplads. Jeg kommer igen tilbage til jobcenter og starter igen. Finde et job, skrive ansøgning, og jeg har været 3 gange til samtale. Jeg tænkte, at jeg vil gerne selv åbne en vuggestue, men også, hvordan kan man komme og selv gå og åbne en vuggestue. Det handler om at være lokal. Det handler om relationerne. Det er her, vi bygger et nyt civilsamfund op. Nahid har en lille iværksætter i maven. Hende skal vi have frem. For at få gang i selvtilliden og gejsten hos den enkelte, er det nødvendigt at tilbyde rådgivning. Og Beboerakademiet skal også huse interne lederuddannelser, så integrationsprocessen kan blive styrket indefra. Nahid kan på den måde for eksempel få mulighed for at starte sin egen lille virksomhed og blive selvforsørgende. Vi har skabt et nyt integrationssystem, der bygger på andre værdier, mere menneskelige værdier,
Vi har taget tvangen ud af systemet og gjort plads til medborgerskab, gejst og lyst til at klare sig selv. Vi har gjort det muligt for at skabe integration på folkets præmisser i stedet for politikernes.